ikke så godt med den coronakrise. Men nu glæder jeg mig til at komme ud og spille igen med Henrik Gunde, Morten Lund og Rasmus Dissing. Glæd jer til Barndommens Land, eller Om lidt er kaffen klar, eller nogle af alle de skønne hymner. Jeg glæder mig i hvert fald. Vi ses derude. Det er altid godt at have noget at glæde sig til. Og jeg har meget, jeg går og glæder mig til, specielt i denne tid, rigtig meget til at komme ud og spille igen. Og komme ud og spille med Henrik og Jens og Morten, og spille alle de gode Benny-sange der. Og Benny-sange, de skriger på snart at blive spillet en gang til. Jeg håber, vi ses. Hej, og velkommen herned i min lille kælder. Vi musikere, vi er jo slået hjem i Ludo. Vi må ikke tage ud og spille. Vi er forhåbentligvis snart tilbage, og vi glæder os i det lille orkester med Jens og Rasmus og Henrik og jeg selv til at komme ud og spille for jer og spille og hylde vores allesammens Benny Andersen, som vi jo mistede for 2 år siden. Benny, han ville have elsket den her tid, vi er i nu, og han ville have skrevet og digtet løs som aldrig før. Det er jeg fuldstændig overbevist om. Hør en gang her. Øm i alle led, angstens kolde sved, alle åndehuller klistret til. Blikket flyder ud, der findes ingen Gud. Mørke kræfter driver deres spil. Det er selve livet, der trues, derfor synger jeg min virus blues. Virus blues var vores ekstra nummer, når vi spillede med Paul og Benny, og vi lover at spille den for jer, når vi forhåbentlig snart ses igen. Pas rigtig godt på jer selv derude. Vi ses.